du skriver ej, af Frederik Paludan Møller. Du skriver ej, forventning ej du kender. Den tilstand, hvor i sjælen har sig knyttet til, hvad der i det fjerne bort er flyttet, til hvad man dag og nat sin tanke sender. I febertørst man efter budskab brænder, for øret sans har livet selv man byttet. Det er som om man anspændt lyttede, og desto mere, jo mere håbet ender. Den vished, som det sidste håb udslukker, til hin afsindighed, der fører, enten der ytrer sig som evig grundløs venten, eller den sjælens indre dyb oplukker, hvor i fra dagens solbestrålte rige til natligt bjergmandsliv man ned må stige.